Tusind tak. Hold kæft, hvor er det sindssygt. Nej, mand. For helvede, mand. Nå, skat. Der må rigtig svært at høre, fordi stenene er ligesom nuller den eller Hvor er det sindssygt. Sindssygt taknemmeligt for, at du ikke gjorde. Vi havde, da du gik op og kiggede på stien, der tænkte vi, den er væk. Det sker ikke. Ej. Kæft, hvor er det er fedt. der sindssygt noget nyt, altså det var helt vildt. Ja. Hvornår